Hej og velkommen til Service Show. I den her udsendelse skal vi snakke om noget rigtig spændende, der er sket på Erhvervsakademiet Sjælland. Der er nemlig sket det, at vi skal hedde noget nyt. Så vi vil lave en video, hvor vi snakker om brandingstrategier, om positionering på markedet, forholder os lidt til vores konkurrenter og prøver lidt at se, hvad det egentlig betyder for Erhvervsakademiet Sjælland, at der er kommet nyt navn. Ja, men det her, det er jo faktisk slet ikke en service show, så er det faktisk en sweet talk, vi er i gang med. Det er en sweet talk. Så det er slet ikke det her studie, vi skal være i, så vi cutter her, og så stiller vi op til studie 2. Ja, vi ses om lidt. Hej. Vi tager hatten af for det nye navn. Ja. Så kom vi i de rette omgivelser, for vi skal have en sweet talks om de her forskellige teorier, som man kan relatere til, hvad det betyder at få et nyt navn. Og vi går lige direkte på hårdt. Hvad er det nye navn, Nimo? Det nye navn, som man måske kan se i skærmen rundt omkring her, det er Sealand, Sjællands Erhvervsakademi. Men i daglig tale vil det bare gå under navnet Sealand. Ja, og man kan sige, inden der var det jo Erhvervsakademi Sjælland. Og på engelsk, der hedder vi Sealand Institute of Business and Technology. Så man har flyttet lidt rundt på ordene, og så bibeholder man noget af det samme. Og ja. Det er jo sådan set ret spændende, når man ligesom skal igennem nogle af de her teorier, som vi gerne vil snakke om. Fordi det er jo ikke en branding af det her, det er jo en rebranding. Ja. Fordi vi eksisterede jo allerede på markedet inden, så det er jo nogle af de samme værdier, der skal medtages. Og det er jo også derfor, det giver god mening at bibeholde noget af det. Ja, og man kan sige, når man kigger på rebranding, så kan man også se, at vores hatte her illustrerer de farver, som akademiet kommer til at bruge, eller Sealand kommer til at anvende. Ja, vi kan ikke lige ramme den gule helt, men det bliver gul og sort og hvid, der ligesom bliver signaturfarverne. Og det, som vi jo har tænkt os, at vi vil snakke om, det er primært at prøve at strukturere den her forandring, der sker ud fra en Schmidt-model. Ja. Der er nogle af elementerne, som er mere relevante end andre, så vi vil blandt andet dykke meget ned i det her omkring imaget selvfølgelig, og så kulturen og identiteten, altså hvad er det, eller filosofien, fordi det er jo en del af den identitet, man har. Og derudover så vil vi prøve at snakke en lille smule omkring den her konkurrencesituation, der er, og så vil vi selvfølgelig have nogle branding-elementer med. Og vi kan vel starte direkte med de her branding-elementer. Fordi noget af det første, som man kunne tage fat på, det er det her med, hvad er der vigtigt, når man brander sig? Ikke? Og noget af det mest vigtige, det er det her med, at man skal undgå at have sub-brands. Altså man skal ikke have under-logoer eller forskellige kaldenavne osv. Nej, det har også noget at gøre, men nu taler vi ikke om det nu, det kommer ind på senere, men noget af det med sub-brands er også, at det betyder sub-kultur, og det betyder, at man egentlig kører med flere forskellige organisationer i én organisation. Ja. Og det er egentlig det, man skal prøve at undgå i forhold til at lave et nu standardiseret brand for hele organisationen Sealand. Ja, og noget af det, der har været lidt en udfordring for Erhvervsakademiet Sjælland, er jo, at for 8 år siden, der var det Køge Handelsskole for afdeling Køges vedkommende, og så blev det til Erhvervsakademi Sjælland, hvor man har slået 5 afdelinger sammen i 5 forskellige byer, og i den forbindelse, der lavede man for eksempel nogle forskellige logoer. Vi har vist nogle af dem her, hvor man kan se, at de er ret forskellige, men de logoer, de har været blevet brugt nu i løbet af de sidste 6 år, og det forvirrer, og så kan man sige, at derudover så forvirrer det også, at man for eksempel siger, jamen, jeg studerer på Erhvervsakademi Sjælland i Køge, fordi det i og for sig ligegyldigt for Erhvervsakademi Sjælland som organisation, om det er i Køge, i Nykøbing eller i Næstved. Ja. Og derfor så er det her med at få skåret alle de her ting væk, og det er nemlig en af de andre pointer, det er keep it simple. Altså hold det simpelt, vælg fokus, sådan så man ved præcis, hvad det er. Og hvad synes du om det nye navn, altså Sealand? Jamen jeg synes, det nye navn er godt. Mm. Altså jeg synes, det er jo et navn, som man kender, så det er jo ikke, det afviger ikke voldsomt meget. Hvad vi har heddet tidligere. Og det er også et navn, som egentlig ligger godt. Jeg kan godt lide navnet. Det er et regionsnavn. Det er jo et stednavn. Så derfor er det også sådan ret godt ramt, fordi det er jo, vi omkranser hele Sjælland, altså regionen Sjælland. Ja, så forhåbentlig så kommer det her til at samle lidt mere. Man kan sige, at nogle af de konkurrenter, som Erhvervsakademi Sjælland og nu Sealand, de har, jamen det kan jo for eksempel være MidtVest, som de kalder sig i Jylland. Det kan jo også være CBH Business. Ja. Altså på den måde, der kan man sige, at de definerer jo klart i deres navn, hvor det egentlig er, de er til stede. Og på den måde giver det jo rigtig god mening, at man siger, jamen det her, det er bare Sealand. Fordi vi vil gerne være hele Sjælland i en. Og så er det jo også det her med, at man hiver det internationale ind. Altså man kan bruge både, både på dansk og internationalt, kan man bruge Sealand, at man behøver ikke have 2 navne, som man havde før. For der havde vi
CBAT, Zealand Institute of Business and Technology, og så havde vi Erhvervsakademi Zealand. Med det nye, der er det simpelthen bare Zealand, som er navnet. Ja, og det fører os videre til et af de andre principper, der er, når vi snakker sådan nogle brandingsprincipper. Og det kan være det her med, at fokuserede brands, de er mere kraftfulde. Altså, der er mere effekt bag, når du ligesom kan sige præcis, hvad er det egentlig, vi gør. Ja. Men noget af det, der så bliver en udfordring omkring det, og også det, som vi allerede lige har snakket lidt om, det er en anden branding-ting, som man skal overveje, det er, at man skal blive ved. Ja. Man kan ikke forvente, at det her det slår igennem med det samme, og man kan heller ikke forvente, at der er en genkendelseseffekt, på trods af, at vi hed noget med Zealand inden. Nej, for det er jo netop en af udfordringerne ved at tage et navn, som eksisterer i forvejen. Ja. Fordi så skal man jo lave associationer til det navn. Ja. Så hvis man skal skabe associationer i forhold til Zealand, og man associerer ordet Zealand, navnet Zealand, med Akademiet Zealand. Ja, så der venter en stor udfordring, ja, i forhold til at få det her etableret som værende en uddannelsesinstitutionsbrand. Ja, en super interessant proces. Ja, og det bliver helt sikkert spændende, og der kan man sige, at det er så et af de andre punkter, hvor man kan sige, at det her med ambassadører, der taler om det her navn, altså word of mouth, hvordan kommer det ud? Fordi det er klart, at en ting er, at der vil køre nogle officielle rebranding-strategier, hvor der vil være avisartikler, der vil være posters på togstationer osv. Men det kræver også, at der er nogen, der i tale sætter det i dagligdage. Jeg vil godt lide at være sur, mand. Så er det, vi gør. Ja, det er jo det. Og så kommer vi ud i det her word of mouth. Ja. Lige præcis. Så det er jo blandt andet noget af det, som vi sidder lige nu og gør. Ja. Prøver at i tale sætte dem. Der er sådan set sket en forandring. Så i forlængelse af det, der kunne man også sige det her med nummer 6 her, altså write out your own brand definition. Altså, hvad er det egentlig, det her det kommer til at betyde for Erhvervsakademi Sjælland som organisation? Altså, hvad er det, de skal gøre? Hvad er det, vi skal gøre? Hvad er det, vi skal sikre os? Altså, vi skal jo sikre os, at der er nogle værdier, at der er nogle missioner, nogle visioner omkring det her, som vi ligesom får skabt en fælles forståelse om. Altså, udfordringen på Erhvervsakademi Sjælland har været, at der er 5 afdelinger, som måske har set sig som 5 forskellige organisationer. Ja, så nu går der for nu kommer der noget kulturarbejde, som ligger i hånden med, at vi har jo, Sjælland har jo både et pædagogisk grundlag, som også er i gang med at blive revurderet og genskrevet. Vi har også en strategi, som kommer til at løbe til over de næste 4 år. Så der skal man have hele den her proces, skal man tænke de ting ind i værdisætningen og strategien i forhold til det nye navn også. Ja. Så det bliver en super interessant proces, som Zealand skal igennem nu her, sådan rent brandingmæssigt. Og det er vel også det, at du som økonom tænker, at det her det kan være svært ligesom at sige, hvor meget skal det koste for hvilken effekt? Fordi effekten bliver vel svær at måle kortsigtet? Jamen effekten på sådan noget som branding er super svært at måle. Ja. Altså fordi at skulle have kroner og øre ud af noget, som er så svært at vurdere som kendskabsgrader og egentlig generelt markedsføring, fordi det, tilgangen til en institution, som uddannelsesinstitutioner, har meget med konjunkturer at gøre, altså hvis man er ude at tale makroøkonomi, det har meget med konjunkturer at gøre. Det har meget med statslig indgriben at gøre, politisk vinde og så videre at gøre. Så hvordan man vurderer, hvorvidt det giver overskud på sigt, hvorvidt der kommer en indbetaling af selve rebranding og af markedsføringen, det er utrolig svært at sige. Så engang så er man bare nødt til at tage et leap of faith og sige, jamen det er det, også som økonomimand, er man nødt til en gang med at tage en chance og løbe en risiko og sige, vi går ud fra, at markedsføringsfolk rent faktisk også ved noget om noget en gang imellem. Ja, det gør de jo helt sikkert, ja. Altså, men det er klart, at man kan jo ikke lave et spørgsmål for eksempel til nye studerende. Er du søgt ind her, fordi det hedder Zealand? Nej, altså, det kan man ikke. Det bliver for abstrakt og mærkeligt, og det er heller ikke nogen indikation. Men altså, der er jo nogle andre måder, hvor man kan måle, hvor succesfuldt det her det bliver på. Altså, fordi man kan sige, at det kan jo godt blive nemmere for eksempel at arbejde på tværs i regionen med nogle virksomheder. De kan måske blive mere interesserede i os, de virksomheder, der ligger i Næstved, fordi de kan se, at Zealand det har også en afdeling i Køge. Ja. Så det er stadigvæk Zealand. Vi kender måske nogen, der er i Næstved. Ja, det er jo samme med det her. Hvis man får et stærkt brand, så kan du netop bruge det til samarbejdspartner, hvis de kan se, at der er også en stor pondus bag, hvis man begynder at kunne lave nogle samarbejder, som er længerevarende, som er stærke, så kan man også få flere med i samarbejdet, og på den måde udvikle sin
sit netværk som institution. Og det er jo sådan noget, der er vigtigt, og det vil også kunne vise sig økonomisk, fordi jo bedre vi bliver til det, jo bedre vi får brandet os selv, jo flere studerende får vi også i sidste ende, og det er jo det har jo meget at gøre med, med økonomien til et sted som her. Kursister for den sags skyld, fordi der er også en kursusafdeling i Sealand. Nu tænkte jeg, at vi kunne springe videre og så kigge lidt på, hvordan vi kunne relatere nogle af de her elementer til smilken. Smilken er jo en af de modeller, som vi ynder at bruge rigtig meget på serviceøkonomuddannelsen, og jeg er sikker på, at man også kender den fra nogle andre uddannelser. Og det vi jo har inde i midten af den, jamen, det er jo det her med kultur og filosofi. Og man kan sige, at det er som oftest ikke det, man vil starte, når man laver en smilk, men det giver god mening, når vi taler om den her form for rebranding. Fordi hvad er det, der skal foregå for, at det her det bliver en succes? Altså, Jamen, jeg har det nemlig sådan, også når man kigger på smilken, at nej, det er typisk at starte med midten, men netop når man taler om en rebranding, så fokuserer man jo så meget på virksomhedens kerne. Det bør man i hvert fald have i mente, at man kigger på selve filosofien og kulturen i virksomheden, og image, fordi det har brandet også meget at gøre med. Men det er sådan en langsigtet ændring af kulturen, man går i gang med ved at sige, nu udad til, der er vi nu en samlet enhed. Vi får et fælles brand, vi får et fælles navn og logo, navnelogo, og så tager man ligesom derfra, hvis man kigger på Shines kulturteori, altså det her kulturisbjerg, så kan man jo se, at det er egentlig de fysiske artefakter, som man kan se i toppen, altså som er det synlige isbjerget. Og så er det, at man, det tager længere tid, det er ret nemt at ændre, men så er det man, for at gå tilbage til det her princip, om man skal være vedholdende. Ja. Hvis man så er vedholdende nok i forhold til at være lojal over for sit eget brand, jamen så vil man til sidst komme ned måske og ændre nogle af de mere underliggende assumptions i kulturen. Og det er jo det, der bliver super spændende, og det er jo også en af det, der er altså en baggrund for, hvorfor man vælger at gøre det her fra Erhvervsakademi Sjællands side. Altså vi har fem afdelinger, og de fem afdelinger har nok set sig så meget forskellige. Så det vil sige, der hersker også nogle forskellige kulturer på hver afdeling. Ja. Og de skal jo netop nedbryde sig. Det er klart, som du lige har i tale til, det kommer til at tage noget tid. Nu sidder vi i Køge, men i princippet kunne vi jo lige så godt sidde i Roskilde eller i Nykøbing og lave det her. Og det er jo den forståelse, vi skal til at have. Og det er jo også det, der netop skulle give en styrke, at vi netop har den her større organisation bag os, end at vi kun har en afdeling, som vi så tilfældigvis sidder i Køge lige nu. Ja, jamen det er det, og de der kulturer springer også ud af, at man netop i både Roskilde og Køge, der udspringer erhvervsakademierne, udspringer jo af handelsskolerne. Ja. Så derfor er der nogen, hvis man har været mere end 15 år på sin arbejdsplads her på Sealand, jamen så har du været igennem processen. Du startede som handelsskolelærer, eller som gymnasielærer på handelsskolen, og så er du blevet trukket over i erhvervsakademisektoren, ja, i et nyt brand, i en ny virksomhed, et eller andet sted på de lokale skoler, og derfra er vi så har vi så udviklet os. Så derfor sidder man, hvis man har været her mere, bare med 10 år, så har du handelsskolekulturen indenunder, eller handelsgymnasiekulturen indenunder neglene. Og det kender I jo sikkert også selv. Ja. Altså, vi har jo også gået på en skole, inden I startede her. Ja. Så det der med, at man netop starter på et erhvervsakademi, jamen hvad betyder det? Det betyder noget for den tilgang, man har til uddannelse, og derfor så betyder det selvfølgelig noget for den underliggende kultur, der er. Lige præcis. Ikke? Så man kan sige, nu har vi været lidt omkring det her med kulturen og filosofien, og det bliver, det bliver et stort arbejde, der skal gøres, både for at ændre mentaliteten hos medarbejdere, men også de studerende, der er der, fordi man kan sige, det betyder selvfølgelig ikke det store i dagligdagen, men det betyder alligevel noget i forhold til, at man gerne vil se Sealand som en mere fælles organisation, der tilfældigvis bare er beliggende overalt på Sjælland. Ja. Og det betyder jo ikke, at I skal til at studere forskellige steder, men det betyder jo det, at der måske kan blive trukket på nogle kompetencer fra andre steder, som godt kunne være en del af det, der ligesom kommer med i undervisningen. Så på den måde, så kommer det jo også ind. Ja. Og så kan man sige, hvis vi så snakker sådan konkret imaget, altså vi har lidt nævnt nogle af de konkurrenter, vi har. Nogle af dem, som udbyder det samme. Ikke? Og de ligger geografisk måske andre steder end på Sjælland. Altså København er selvfølgelig en del af Sjælland, men alligevel et andet sted. Ja. Men det her med, at vi har været fragmenteret, det gør jo også, at vores image det har været lidt svagere. Ja, helt sikkert. Så det, man vil gøre ved at samle dem, det er også at stå stærkere i forhold til konkurrenterne, fordi det er en hård branche at være i.
Altså, der er mange ombudet her. Der er mange, der gerne vil have de studerende. Ja, lige præcis. Så er vi nemlig nede i det her image med, at vi ligesom får samlet det i et. Ja. Og vi ligesom får et stærkt brand, sådan så et stærkt image, sådan som så man vælger Zealand til. Ja. I langt højere grad. Så nu har vi snakket lidt om kultur og filosofi. Vi har snakket lidt om image. Vi har været lidt inde på omkring målgruppen, fordi man kan sige, at målgruppen, den må jo også godt ændre sig i mentaliteten af, at hvis man bor på Sjælland, så er man en del af Zealand, og så kunne man lige så godt studere på Zealand. Og om det så ligger i Roskilde eller Køge, det er måske ligegyldigt. Og vi lader hatten ligge? Skal vi ikke det? Du vil ikke have hatten på? Jeg vil godt tage hatten på. Nej, men så ligge hatten. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad det gør. Jeg synes, det er godt. Altså, det er godt. Lige at have hatten på. Jeg skulle faktisk, hvis jeg var gokke, så skulle jeg faktisk lige have håret trykket ned i panden. Men en af de bevæggrunde, man har for at lave en rebranding, det er jo også, at man har sin målgruppe i mente. Så derfor må der være nogle tanker, som går mod målgruppen, og hvordan man kan fokusere sin målgruppe, og måske præcisere sin målgruppe en smule. Ja. Være mere pinpointen. Helt sikkert. Hvad så i forhold til det her med leverancesystemet? Altså, vi har været lidt omkring det, men betyder det noget? Jamen, det vil du jo gøre, fordi lige så snart man ændrer på det her, som vi talte om, med forhåbentlig noget bedre samarbejde, noget mere ensartethed imellem afdelinger, jamen så bliver der skabt noget mere flow i organisationen. Det vil sige, at man i højere grad formentlig vil have forståelse og kunne lave mere ensartede processer. Ja. Og når man laver ensartede processer, jamen, så bliver det nemmere at både hjælpe hinanden, overtage fra hinanden, og så køre altså på... Altså det, der hedder backstage, som er administrationsøje med, sådan så den studerende kan få en bedre oplevelse ved at komme igennem systemet. Det kan også være, at det går nemmere i forhold til, hvis man skal samarbejde på tværs af skolerne, at det så er, eller på tværs af lokationerne, at man så kan få noget bedre samarbejde derimellem og få noget bedre flow igen for de studerende, og for jer, der sidder derude. Så der kan man tale om, der er to ting her, som gik igen. Som jeg sagde, flow, og jeg sagde ensartethed, og så er man faktisk inde og tale om to teorier, som hedder Lean, som fokuserer, den ene hedder Lean, fokuserer meget på at strukturere flow, strukturere, at tingene går hurtigere, knap så meget ventetid osv., bedre for oplevelsen. Og det, der hedder Six Sigma, som er meget fokuseret på, at det produkt, der bliver leveret ensartet for alle. Og man må meget gerne stille spørgsmål omkring de her to områder, fordi det er noget, Mimo han rigtig gerne vil uddybe. Så hvis I sender spørgsmål ind på Spørg Bare Snabel i serviceshowet, eller skriv dem ned i kommentaren, så vil vi gerne medtage dem, og så kan Mimo uddybe det i en anden video. Selvfølgelig. Der kommer ikke mere uddybende omkring Lean og Six Sigma nu. Nej, men det er spændende områder. Men det er spændende områder, ja. Og det er helt sikkert også nogle udtryk, I har hørt i hvert fald Lean. Ja. Så, og det er også noget, og sådan noget, det vil helt klart være med til at forbedre leverancesystemet overfor de studerende. Ja, og vi kan relatere den meget kort til det her med servicekonceptet, som er den sidste punkt i smitten, som vi ikke rigtig kommer så meget ind på, fordi man kan sige, at det er lidt en affødt effekt af det her med, hvordan er leverancesystemet, men det er selvfølgelig også, hvad er servicekonceptet. Grunden til, at vi ikke rigtig har snakket om det, er, fordi grundservicekonceptet forandrer sig jo ikke, men det kan blive forhåbentlig forbedret netop ved de her flows og ensartethed. Så man kan sige, at det er sådan ligesom at prøve at sætte den her branding og rebranding ind i smitten. Ja. Og altså på serviceshowets vegne, så vil jeg da gerne sige, at vi er voldsomt begejstrede for det her nye navn. Ja, altså Zealand, det er fedt. Det er en kæmpe udfordring at få ændret, at det er et ø-navn til, at det bliver et virksomhedsnavn. Men der er en synergieffekt imellem, at man gerne vil signalere, at vi er en hel ø, og vi netop er beliggende forskellige steder. Ja, det er netop det, for jeg synes nemlig også, det er helt vildt godt, netop fordi også man kan se, det er virkelig en udfordring, de tager op, og det er virkelig også et rygsted til os selv et eller andet sted, at vi vælger at tage sådan en udfordring op, og mener, at det kan vi godt klare. Ja, og det bliver spændende også, fordi at der er jo selvfølgelig det her nye logo, men der er også spændende ting omkring bogstaverne, altså hvor der er noget med fonterne, altså der er noget med, hvordan... A ser ikke ens ud på... Lige præcis, så det bliver sådan lidt anderledes at læse de ting, som Erhvervsakademi Sjælland, de nu som Zealand kommer til at sende ud. Og forhåbentlig så er det også en af de ting, hvor vi ligesom kan differentiere os fra de andre. Ja. Fordi man kan sige, der er ikke så meget at differentiere sig på, når man er et Erhvervsakademi. Altså vi laver det grundlæggende samme, uanset om vi er CBH Business eller Zealand.
men vi gør det på en anden måde, så forhåbentlig bliver det bedre, og det er bedre, det er helt sikkert bedre. Det er helt sikkert bedre, vi gør det på en anden måde. Man kan jo sige, at nogle af de ting, som der er anderledes her, det er, at man er meget tættere på de studerende her, end man er på mange af de andre akademier, særligt på CBH Business og inde i København. Så det vi gerne vil, ikke? Det er jo, at vi vil gerne, form din fremtid. Det er jo det, Zealand, de ligesom nu vil stå på mål for. Og det er jo også lidt sjovt, når bogstaverne så kan ændre sig, det hedder form din fremtid. Ja, det er jo lige præcis det. Og det er jo en del af Zealands nye udtryk også. Det er jo en helt udtrykspakke, kan man sige. Der jo også ligger til at skulle grundlægge det her image og virksomheden. Det er et helt nyt udtryk, der kommer med ensartethed, ensartede videoer for uddannelse osv. Ja. Så, men det kommer alt sammen. Det kan I gå ind på vores hjemmeside og se på et senere tidspunkt. I kommer til at se Zealand over det hele nu. Ja. Altså, der bliver en massiv kampagne for at relancere Erhvervsøkonomi Zealand til at være Zealand. Så det er bare med at holde øjnene åbne, når man er ude i virkeligheden. Og hvis man har spørgsmål til nogle af de her ting, så skriver man dem selvfølgelig ind på Spørg Bare eller nede i kommentarfeltet, så uddyber vi. Og jeg tror, vi er ved at være rundt omkring det her emne. Altså, det er et spændende emne. Det er en spændende fremtid for Zealand. Så det bliver spændende at se, hvordan det her det ligesom slår igennem, og hvordan målgruppen, som er jer studerende, tager imod det, og vores samarbejdspartnere, og måske også de ansatte. Ja, jeg håber, at den går hele vejen rundt. Ja, det er det. Men herfra, der er det i hvert fald et ja tak, og tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med. Vi ses på et senere tidspunkt. Det gør vi. Moin. Ej, det ved jeg ikke. Kan man sige moin? Det kan man, det kan man godt. Men det er jo dumt, når man er fra Sjælland. Ja, for det er jo Nordtyskland. Ja, det er det. Nå, tak for i dag. Hej hej. Og så skal kopperne smides ud. Ikke med dem. Ja, det er det værste. Det blev langt. Det blev rigtig langt. Det blev over 20 minutter. Det er helt sikkert. Er det sådan, du vil sidde med dine Angela Merkel hænder? Ja, så er det op sådan her. Altså. Og det kunne du også. Du kunne udvide den lidt, sådan, så det bliver til et hjerte. Nej, det er for... Nå. 3. 2. 1. Og der må man sige, der kan du bare skrue game pace på. Det er imponerende. Hej og velkommen til Service Show. I den her udsendelse har vi noget rigtig spændende. Der er sket noget rigtig spændende for Erhvervsakademi Sjælland. Og det er, at vi skal hedde noget nyt. Så vi vil lave en udsendelse, hvor vi vil prøve at have fokus på de forskellige ting omkring det her med branding og strategi og hvad man egentlig skal tænke over. Hvad for nogle elementer har vi med i dag? Ja. Jamen. Var det overlevering? Jeg skulle sige, at jeg lukker om det jo igen. Nej, du skal sige, med. Ja, og branding, og vi skal snakke om positionering. Ja, Jesus, vi må. Så kom vi i mere rette omgivelser. Det var rart lige at komme herover, fordi det der jo er fokus her, det er, at det er en sweet talks. Vi kommer til at debattere noget af den her teori, og vi kommer til at vende nogle af de her forskellige teoretiske begreber. Og vil du sige, hvad det nye navn er for Erhvervsakademi Sjælland? Ja, det nye navn, som man måske kan se nogle steder på skærmen her, er Zealand. Zealand? Og Zealand. Det vil vi da godt løfte på hatten for. Ja, det tager vi hatten af for. Lige præcis. Det er et rigtig fint navn. Ja. Man kan sige, inden da, der hed vi jo Erhvervsakademi Sjælland. Ja. Og på engelsk, der hed vi Zealand. Business. Zealand Institute of Business and Technology. Skal vi tage den om? Ja. Men det hedder også, det er også Zealand. Zealands Erhvervsakademi. Ja, det hedder det nu. Det hedder det nu. Jeg sagde bare Zealand. Det er jo bare Zealand i dagligt tale. Ja. Men så må du hellere sige det. Zealand, Sjællands Erhvervsakademi, men i daglig tale bliver det Zealand. Ja. Det var de første 3 minutter. Gud, ja. Derfor det tager så lang tid det her, altså. Og vi lader hatten ligge. Jeg vil ikke det. Du vil ikke have hatten på? Jeg vil godt tage hatten på. Nej, men så ligge hatten. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad det gør. Jeg synes, det er godt. Altså, det er godt. Lige at have hatten på. Mm-hmm. Jeg skulle faktisk, hvis jeg var gokke, så skulle jeg faktisk lige have håret trykket ned i panden. Stop lige. Jeg tror lige, du skal give den et par sekunder, hvor vi ikke siger noget. Så er det dem at klippe den af. Så, men når man har tænkt...
Det var mange sekunder. Det var bare et sekund. Okay. Jeg skulle lige der skulle det samme. Okay. Nej, okay. 3, 2, 1. Det er også sådan, når man taler om mål, når man begynder at rip. Når man taler om målgruppen, så er det en take igen. Ja. Det er også sådan, når man rebrander sig, så må man jo også have haft, og det ved jeg også, vores... det ved jeg jo ikke. Okay, 3, 2. En af bevæggrundene, det må du sige, for at gøre det, det er jo selvfølgelig også, at man har målgruppen ja. I mente. Okay. Og så skal du så slutte af med at sige, at man tager der noget galt. Med mindre du vil nøjes med at sige... Nej, nej, det er fint, det er fint. Jeg synes, det er... Du må også godt være sur mand, og så byder jeg velkommen. Jo, det kunne jeg godt gøre. Og så byder jeg velkommen og siger, hej, velkommen til Service Show. Vi skal snakke om noget nyt spændende, der er sket, jada, jada. Og så siger du, hey, så er det da en Tweet Talks. Vi bliver nødt til at gå herover. Ja. Hvad er det det efter, du vil sige? Det kan man også godt gøre det sådan. Det må du lige... Det skal vi lige summe lidt over. Vi sætter sådan en workshop i 3 kvarter for ligesom at få det på plads.